Godmorgen allesammen. Så den her YouTube-video mangler lidt en intro. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg har lavet. Den her YouTube-video, det er en video, hvor jeg tager til Aalborg og op hos min coach, Nedette, og er sammen med Simon Holdorf og Nicolaj Sander og en hel masse andre dudes. Så glæder jeg at se videoen. Den er meget rodet og bliver lidt sjov, men jeg tror, den bliver fucking griner. Så nyd den. Og så hop ned og køb i træningsprogram. Det er nede i beskrivelsen. Nu er vi på vej ned mod toget. Man må ikke bruge min telefon. Nu er vi altså lige først Christian. Nå, vi er på vej ned mod toget nu. Og jeg skal med tog og togbus og et tog mere. Så det tager cirka 4 timer at komme til Aalborg på Middelfart. Så det er lidt halvstramt. Men sådan er det jo. Ja, godt det gør mig. Ja, men vi skal stige afsted. Og jeg skal skifte til en togbus, som jeg skal køre med til Aarhus, tror jeg. Og så køre sådan et bus-tog fra Aarhus til Aalborg. Så ja, der er 3 timer og 55 minutter foran mig, så det skal nok blive godt. Så jeg kom til Aalborg. Jeg har glemt at vlogge indtil videre, fordi jeg sad bare i toget og helt knæret. Det var ligesom sidste gang, der var du i hvert fald i sådan. Åh, fuck, jeg havde mange tog end sidst. Så vi ankom til Brøndum. Yes, man. Vi finder lige ud af, vi skal. Vi ved faktisk ikke lige helt, hvad planen er. Ud at lave nogle damer. Lige præcis. Status er, at coach er vi alene hjemme. Så vi holder fest i aften, og har jeg lige besluttet mig for. Så vi inviterer alle Aalborgs lækreste damer over. Så sover jeg her sammen med dem. Så det skal jeg selvfølgelig ikke filme, for det skal vi ikke have på video. Det er maskinen. Og skal jeg så? Og med de ben der, så tror jeg, du skal stille op i mensfysik. Vi er nu i Netto. Hvem var den største orm her? Har jeg. Det er bare lyset, end det er lyset. Er det lyset? Lys. Vi er i Netto. Vi skal have noget mad til dig. Kæft, du er en lille mand. Jeg er fucking sult. Jeg er fucking sult. Så jeg ved ikke, hvad det bliver. Jeg tror, måske bare sådan en 20 frikadeller. 20 frikadeller, det kunne være fucking godt. Så jeg lever med sugar daddy. Coach gear. Jeg skal have sådan en, og sådan en, og sådan en, og sådan en. Og så han skal bare den der. Det er cut season. Nu er vi kommet hjem til coach. Og så er han små søde nuttede ben. Det er sådan nogle lår herfra. Hvad siger du her? Det er sådan nogle lår her. Vi ligger og ser X on the Beach. Jeg har aldrig set sådan noget før, men min coach, han laver ikke noget. Det er ham, der sagde, hvis vi ser det. Hvad mener du? Jeg ved ikke, hvad de hedder. Så vi leder, og så ved vi ikke, hvad vi skal. Så vi skal arbejde lidt på noget. Ja, på et lille projekt. Ja. Okay, vi har nu besluttet os for, at vi tager op og træner. Jeg skal lige tage nogle billeder til en giveaway til Power Culture. Og hvis I ikke vinder billedet, så kan I altid købe et på Power Culture hjemmeside. Hvad er koden af? Den er Victor 10. Så får I 10% rabat på hele tiden. Så vi skal have stige afsted. Coach! Vi er nu ankommet til Gym & Fitness. Og jeg skal egentlig... Ja, du skal træne ben, og jeg skal bare træne upper, eller bare full body. Ja. Jeg har ikke trænet i en uge, for jeg har været syg, så jeg skal bare lige i gang med de her. De her ben, ikke? Ej, du har små ben over til mig, coach. Ej, prøv at se nogle arme. Ja, fuck nogle arme. Ja. Der er en vild lavs. Lauritz. Ja. Ja, jeg møder ham. Ja. Han er fucking brød, prøv at se ham. Er det hårdt? Åh, oh, shit. Det er... Oh. Er det opvarmning? Ja, bro. Så. We got gym. Nå, vi skulle lige møde Simon. Han er freak of nature.
Brian Major. Ja, det er Ibsens kreation. Ja, det er Ibsen, der har lavet ham. Indtil videre. Og I skal bare se ham. Vent. Ja, han tager DFNA-scenen om 2 år. Ja. 1 eller 2 år, så vinder han. Håber. Godzilla, er du færdig? Du er færdig. Hvad så, ven? Så er vi lige blevet færdige med træning. Ja. Hvad skal der ske nu? Hvad gør jeg nu forkert? Nå, du er ikke sikker på. Har en bil. Nu skal jeg køre hjem i coaches bil, og det er fucking nøjeren. Det er lidt nøjeren. Han spurgte mig her lige før, på vej over til træning, hvad en uvending det var. Der blev jeg godt nok lidt nervøs. Så tænkte jeg, hvem er det, der har givet ham det her kørekort? Så nu planen er, at vi skal ud og have noget at spise. Yes. Og så ved jeg ikke helt, om vi skal i byen. Ja. Fordi et coach, han er træt. Jeg er lidt træt, men nu er det jo sådan, at han har valgt at få en ung klient. Som er 19. Så må man jo... Natten er ung. Ja, præcis. Så det kan godt være, at vi tager ud og får en enkelt øl. Præcis. Og så tager vi det derfra. En enkelt bliver til hvad, bro? Ja, altså i mit tilfælde, så bliver et enkelt altid til 10 tequila. Præcis. Så nu må vi se. Så kan vi filme noget content. Ja, det er kun for jeres skyld. Det er for jeres skyld, faktisk. Det er derfor, jeg ikke giver lov til det. Så coach, han er på røven. Han har smidt sin punkt væk. Det er noget lort. Undskyld, vi har ikke rigtig lavet noget vlog i lang tid. Men Nikolaj, han er også ankommet nu. Det var egentlig mere, at vi skulle være i byen, ja. Men så vi X on the Beach i 3 timer. Ja. Det ikke, Og du sagde i sådan 2 timer, vi skal lige bade, så vi kan komme afsted. Ja. Så nu hygger vi bare. Så nu er vi taget i Rema klokken. Ja. Nej, Netto. Rema. Nej, vi er taget i Netto nu, for at spise noget mad. Skal nogle gangs nu. Så ingen damer i aften alligevel. Er det godt? Morgen alle sammen, så er det sgu blevet dag 2. Klokken den er 2:30 eller sådan, nej 12:30. Og vi har sikkert sovet til 11, så jeg lige var i bad. Så morgenvægten var 94,3, så jeg så op med 700 gram siden sidste uge. Så det var fucking luksus. Nu er planen egentlig bare, at vi skal spise lidt mad, og så skal vi arbejde de næste 3 timer på et projekt, vi er i gang med at lave, som vi skal glæde jer til. Så det tror jeg bare det. Så her er min morgenmad. Det er 100 gram havregryn med 200 ml mælk, og så 150 gram kylling. Det er en solid morgenmad, det der. Og coach, han har bare fået hans grød. Den klassiske. I kan gå ind og finde den på hans TikTok. Så den virker hver gang. Den virker hver gang. Så er bare lige noget gains. Netto. Coach, han skal have skyr. Jeg skal have skyrøst og brystpizza. Og en pizza. Det går lige over armen. Nå, vi var jo egentlig ude at se Faber, ja. men det tog simpelthen så lang tid, og vi skal stadigvæk arbejde videre på det der projekt. Yes. Så vi så ham kun squat, men han tog hvad? 230. Okay. Men han kunne godt have taget 235, tror jeg. Ah, fucking monster. Så skud til Faber. Han har fået nok af dem her, bro. Ja, det tror jeg. Så har vi været i gang med at lave et projekt i mange timer nu. Ja. Og vi vil gerne fortælle, hvad det er. Yes. Coach og jeg, vi har simpelthen valgt at gå sammen, fordi vi ved altså godt, at det godt kan være lidt dyrt at have en coach på. Ja. Og så tænkte vi, hvordan kunne vi lave noget til jer, som var lige så godt som at få coaching, men ikke lige så dyrt. Så derfor har vi valgt at begynde at lave nogle træningsprogrammer, som er, altså de er egentlig færdiglavet, og så køber I bare for eksempel et push-pull legs eller et upper lower split. Yes. Og så får I en hel masse information omkring kost, omkring træning osv. Præcis. Og så har vi så lavet et mega fedt program. Det er det. Så lige præcis. Så det er jo egentlig ude nu, så I kan faktisk gå ind og købe det, ja, nu.
Jeg lægger lige et billede op her, så I kan se, hvordan det ser ud. Men ja, det var sgu alt for den her vlog. Det var, jeg er på vej hjem nu, jeg skal tage toget. Jeg håber, I synes, det har været sjovt. Den har fundet været mærkelig. Og der har været så mange random ting med. Ja. Og jeg ved overhovedet ikke, hvad det bliver til den her vlog. Så jeg håber, I har fundet nyt den. Og så må I jo skrive ned i kommentaren, om vi har flere af sådan nogle mærkelige vlogs, hvor jeg bare filmer alle mulige klip i løbet. Altså, der har været ingen rød tråd i den vlog her. Men det er nice. Ja. Så vi ses. Husk at like, subscribe, køb vores træningsprogram nede i beskrivelsen. Og så lave nogle gains. Ja, og så ses vi bare næste lørdag. Hej.